Hvad? Kommer de lavt? Ja. Vi tager de 3 der. Nu! Nu! Jeg bliver altså nødt. Nu! Jeg skød 2 i et skud. Jeg skød 2 i et skrald, men det var fandme fedt. Jeg skød på dem 2 allerlængst over, der skød jeg 2. Lige. Laver du? Fyr den der. Hold lige på ørerne. Ja, hvad skyder du med, mand? Hvad? Hvad skyder du med? Kant 4. Hov, der kommer gas. Der kommer gas. Kommer. Hvad? Der er mange igen. Ja. Dem der fra højre af. De der 4 eller hvad er der? Nej, 5. 4 eller 5. Ja, tålmodigt. Er I klar? Ikke endnu. Nu! Nej! Hvor er det ringe? Hold kæft, det var ringen, mand. Det var kun Morten, der fik en. Ej, der kommer den anden, den går ned. Ja, om lige bagved. Hvis de flyver lige henover, så skyder vi dem. Er I klar? Nu! Puh. Den der, den burde også falde ned den næste. Gør du det? Er de høje, eller hvad? Nej, der kommer 2, dem tager vi. Bare lad den der lande. Den. Vi skyder den der nu. Prøv at se, den sidder lige der. Ja, vi skulle have skudt de der andre der. Det kan være svært, når vi er 3 om det. Henter du den der, Morten? Fuck, hvor griner. Jeg ville gerne have. Det var sjovt, den landede. Jeg tror ikke på, at de kommer rundt mere. Måske. Ja. Så er der en. Ja, jeg kan godt se dem. De kommer godt. De slår af. Nu! Prøv at se bagved os. Prøv at se det op. Niels, er du klar? Jeg kommer fucking godt til dig. Nu! Der kommer flere. Ja. Så den der, det kommer, så er de fandme dumme. Kraftedeme. Kan de ikke høre noget, eller hvad? Ja, de gør sgu så. Ja. Yes, de kommer dem der. Nu! Nedkæmpet. Jeg er klar, ikke? Fra Mortens højre. Ikke nu.
Nu! Så I, de slog af? Så var jeg nødt til at sige nu. De begyndte at slå af. Ja. Nu! Ja. Ja. Vender de rundt? Skal vi prøve dem, eller hvad? Okay. Nu! Jeg fik i hvert fald også en. Nå, det var fint.